I det her indlæg, der skal vi kigge på, hvordan man opretter kategorier inde i sin blog. Jeg lavede en testblog her, så vi kan se lidt mere omkring, når man starter fra bunden af, hvordan det så ser ud. Vi går op i kontrolpanelet for første gang her, så klikker vi på den. Herinde i kontrolpanelet, der går vi ned i indlæg, og så går vi ind i den, der hedder kategorier. Her kan man se, at i forvejen, der har skabelonen lavet nogle kategorier til os. Der er en, der hedder dansk, en, der hedder historie, så er der en, der hedder matematik. Ikke kategoriseret, det betyder, at når vi ikke har puttet vores indlæg ind i en kategori, så kommer de automatisk til at ligge herinde. Nu har vi en dansk historie og en matematik, så jeg vil oprette en, der hedder projektdage. Man kan give den en kortere titel til en adresse og en beskrivelse, man behøver ikke. Og hernede, der trykker man tilføj kategori. Og så ligger projektdage heroppe. Jeg har jo også fortalt jer, at jeg gerne vil have, at I laver en, der hedder kristendom. Og tilføj kategori. Jeg vil gerne have, at I laver en, der hedder engelsk. Tilføj kategori. Så vil jeg gerne have, at I laver en, der hedder mine interesser, eller hvad jeg bruger i min fritid, eller min side, eller noget, som kan bruges til, at I har jeres egne indlæg, som ikke nødvendigvis har noget med skolen at gøre. Så jeg kalder den her mine interesser. Det er op til jer, hvad den skal hedde. Så trykker jeg tilføj en ny kategori. Og så har jeg de kategorier, jeg skal bruge her. Og så kan I se hernede af, så ligger de hernede af. Hvis jeg så gerne vil ind og redigere og tænker, jeg synes, at den skal hedde dansk i skolen eller noget, så kan jeg gå ind og trykke her. Og så kan jeg give den en ny titel. Og så trykker jeg opdater. Og så kan I se, at kategorien her har ændret sig til den nye titel, jeg har givet den. Sådan opretter man nye kategorier.